spørgsmål på 4, så skal der quiz. Det er lige, hvad der skal, og vi har fundet en deltager til quizzen. Det er Marianne fra Vejle. God eftermiddag, og velkommen til programmet, Marianne. Jo, og tak for det. Du er jo på en måde lidt i gang med din egen lille udgave af det. I hvert fald har du tænkt før. Jeg har to svigersdrenge og 3 drengebørn der. Nå, okay, så det er ikke alle sammen, der er dit eget, om man så kan sige på den måde. Men du er i hvert fald meget... Det er 5 drenge. Du er i hvert fald meget sulten efter at vinde den her DVD-boks, så jeg synes næsten, vi bare skal gå i gang med det samme. Du bliver stillet over til quizmasteren Julie, og så er vi ellers klar til quiz. Og Marianne, jeg skal høre svaret på introspørgsmålet. Findes der mere på det, Ja, jeg ved nok flere. Der er et par stykker her. Lige under 100, hvis nok. Men det er jo sådan lidt op og ned for sådan noget. Marianne, er du klar til en omgang sand eller falsk? Ja, jeg er klar, ja. Du kender reglerne. Der er 5 spørgsmål. Du skal have 3 rigtige for at vinde DVD-boksen, og du har kun 10 sekunder til at svare sand eller falsk på hvert spørgsmål. Så starter vi her. Første spørgsmål i sand eller falsk-quizzen. Er det sandt eller falsk, at Lars Larsen, efter ham Fine Larsen her, siges at have en formue på over 20 milliarder kroner? Ja. Det er sandt, siger du? Det er det også. Han har lidt i madrassen. Ja, det har han. Under puden. Så er du klar til andet spørgsmål her. Er det sandt eller falsk, at verdens rigeste mand er Bill Gates fra Microsoft? Det er sandt. Nej, det er det faktisk ikke. Det er en mand, der hedder Carlos Trello. Okay. Det mener erhvervsmagasinet Forbes, i hvert fald på deres 2012-liste. Bill Gates, han er lidt under det. Okay, det var en lille news. Kender ham ikke? Nej, jeg kender ham heller ikke. Jeg har ikke mødt ham endnu. Her er tredje spørgsmål i sandt eller falsk. Er det sandt eller falsk, at det er den russiske milliardær Roman Abramovich, der har en fodboldklub? Ja, det er det nemlig. Godt. Bare et svar mere, så har du en DVD-boks til din selvdreng. Super. Er det sandt eller falsk, at Stefan Persson fra H&M er blandt verdens 10 rigeste? Det er falsk. Jeg siger det faktisk. Nej, det var faktisk. Jeg tænker nummer 8. Okay. Over har 24,5 milliarder dollars. Marianne, så skal du lige ruste dig og gøre dig klar til det allersidste spørgsmål, sandt eller falsk, som